Nu skal jeg byde dig velkommen til en sand perle i det danske ferieland. En campingplads placeret lige midt i den smukke vestfynske natur, med moderne faciliteter, masser af aktiviteter og kort sagt de perfekte rammer for, at alle generationer kan nyde campinglivet sammen. Uanset om I bor i eget tomandstelt eller i en af vores luksushytter, så vil I her opleve camping, når det er bedst i Danmark. Velkommen til Sandager Næs Camping. På Sandager Næs Camping har vi ca. 200 pladser til campingvogne og telte. Pladserne er placeret i hyggelige vinger med fra 4 til 10 pladser i hver, og fra mange af vores pladser er der en smuk udsigt over vandet. Der er strømudtag direkte ved hver plads med eget sikringsrelæ og kapacitet nok til jeres strømforbrugende udstyr. På Sandager Næs Camping er der flotte og moderne bad- og toiletforhold med blandt andet mange familiebaderum og gode faciliteter til de helt små. Madlavning og opvask kan klares både udendørs og indendørs, ligesom I er velkomne til at benytte vores vaskeri. I vores velassorterede supermarked finder I et bredt udvalg af dagligvarer, ligesom vi bager frisk brød hele dagen. Har I lyst til at springe madlavningen over, kan I besøge vores cafeteria. I vores reception kan I orientere jer om aktiviteter og ferievejr, ligesom vi gerne giver jer tips til spændende udflugtsmål i området. Til jer, der hverken har campingvogn eller telt, kan vi tilbyde et ferie- eller weekendophold i en af vores campinghytter. Vi har hytter på mellem 15 og 18 kvadratmeter med plads til op til 6 personer, luksushytter på 25 kvadratmeter med blandt andet opvaskemaskine, samt et luksussommerhus med plads til 8 personer med blandt andet sauna og spabad. Men et er, at de fysiske rammer de er perfekte for campingvogne, telte og i hytterne. Det er trods alt jer, der bor i dem, der er de vigtigste for os her på Sandager Næs Camping. Derfor har vi sørget for, at der er masser af faciliteter, aktiviteter og tilbud, som kan være med til at gøre ferien helt perfekt. Og det er uanset om man er helt lille, eller om man har lidt flere år på banen. Campingferien bliver aldrig kedelig på Sandager Næs Camping. Vores overnattende gæster kan frit benytte vores store poolområde, som udover sjove vandrutsjebaner byder på boblezoner, en badeø samt en lille pool til de helt små. Vandet i vores pool er altid mindst 25 grader varmt, og hver morgen er der morgensvømning kun for voksne. Kan I ikke få nok af det våde element, er der masser af muligheder ved vores lille strand. Her kan I nyde solen og hinanden, mens I lader de små gå på opdagelse med net og med spand. Der er også mulighed for en tur på vandcykel eller i kano, eller I kan få jer en forrygende oplevelse efter vores speedbåd. Der er i det hele taget masser af muligheder for at have det sjovt i ferien på Sandager Næs Camping. Vi har 2 legepladser, hvor ungerne kan boldre sig og møde nye venner. Vi har hest og geder, som gerne må og vil klappes, og der er moolcars til fri afbenyttelse, samt tv-stue, bordtennisrum og mulighed for at spille billard eller på spillemaskine. I højsæsonen arrangerer vi en videre, eksempelvis ponyridning, trylleshow eller ballonværksted, eller måske en hyggelig aften med snobrød på stranden, hvor hele familien kan hygge sig sammen. Når campingferien den skal planlægges, så er det vigtigt at vælge den helt rigtige plads. Og lægger I vægt på moderne faciliteter, masser af aktiviteter, og vil I have de perfekte rammer, så alle i familien får mest muligt ud af ferien, ja, så er Sandager Næs Camping helt sikkert noget for jer. Her kan I nemlig opleve camping, når det er bedst i Danmark.